alle sammen, velkommen til den her video. I dag er vi simpelthen inde i Stiller Primate Admin, som den allerførste video på den her nye kanal. Kanalen hedder sgu Gutterne på Tur. Og det er en kanal, jeg har lavet sammen med Valdo herovre. Ja. Ja. Og i dag der vil Sander prøve at stjæle fra andre folk her til Admin, mens jeg sidder og skaffer nogle gode ting til os. Kæft, men en crazy mini-tingest alligevel. Prøv lige at se det her, Sander. Der kommer adventskalender og alt Ja, muligt. det har jeg sgu set. Starter i morgen. Prøv at se den. Åh, for satan. Nå. Nå, kommer du ind og får stjålet lidt? Ja. Ja, det kunne godt. Valgte han sidder inde på min private server lige nu og prøver bare at tale den der Lucky Block og sådan noget alt det der. Imens så sidder jeg her og prøver lige at få at stjæle nogle gode brainwords. Ja, vi kan. Så jeg lige kan finde en server, der ikke er fuld. Hey, der kommer en skibber. Jeg kan ikke rigtig bruge til noget, men spændende. Ah. Men jeg Hey, joiner Lucky lige Block. en, jeg har Lucky addet. Block. Jeg joiner lige en, jeg har addet. Jeg glemte at lade den køre igennem Bubble Machine. Ja, det er jo lige meget. Fuck, der kommer mange Lucky Jeg joiner Blocks. lige en, jeg kender privat til, hvor nu sidder jeg fast under jorden igen, så nu bliver jeg nødt til at rejoin igen, mand. Jeg joiner en, jeg kender privat til, som der er en inde på. Jeg vil se, om han har noget godt, jeg skal stjæle. Fuck, der kommer mange Lucky Blocks, Der Sander. kommer mange Lucky Blocks. Hvorfor jeg... Fuck, du får mange mutations. Krabbers ved Dusi, Lurs Mobilis. Jeg går sgu bare i gang med at åbne. Jeg er på et hotspot. Men han er jo på 13, så det tager virkelig lang tid. Lucky block. Lucky block. Ja, jeg har lige stjålet en Lucky Block for ham her. Og nu åbner jeg den og ser, hvad jeg får. Nu er et eller andet godt. Altså, selvfølgelig får jeg den der. Jeg får man hele tiden. Det er sindssygt irriterende. Nå, hvad har du fået noget godt ud af dine Lucky Blocks endnu? Ej, sgu ikke endnu. Det er sgu en skam. Og kan der ikke lige komme noget godt her? God server. Det er ikke en god server. Det er en min klasse inden. Lucky block. 19,5 millioner i sekundet. Du så huer. Men det gider sgu ikke vente over 162 sekunder på det. Nej, forståeligt. Jeg har ikke engang fået noget secret endnu. Sagde du lige, at du ikke engang har fået en secret endnu? Ja, men jeg har sådan åbnet 15 Lucky Blocks. Kæft, man får sgu da kun rainbows lige nu. Ja, prøv at tænke på, hvis der kommer en Jeg kan af... godt se, at du er godt nok uheldig lige nu. Hvis der lige kommer en stråbærville-fan. Imagine. Ja, ikke? Ej, pis. Nu er det ikke kun rainbows mere. Er det ikke 2000 uger, der er der? Jo. Nå, bare lige sådan, jeg ved, jeg sidder, Valhan sidder og streamer lige nu. Så jeg sidder og lidt der, for jeg kan se det. Der er små sahura rundt omkring. Jeg er bange på dem. Er du bange for de banner der? Ja, jeg kan godt forstå. der kommer sådan en secret Lucky Block, du ved godt, dem der er Hey! Den der sahura der kommer. Kig på min skærm. Kig. Hvorfor en sahura? Hvor meget giver den? Coffee sahura. Det er en keystørter, men der står kun, hvor meget jeg kan sælge den for. Jeg tror, det er sådan en Lucky Block. Skal jeg prøve at se? Ja, jeg kan åbne og klar nu åbner. Ja. Der er sahura fandme. Den kommer ud af kisten. Det er en sahura, den er secret. 1,5 mil. Jeg tænkte nok, den gad være secret. Jeg sælger lige det er du sgu ret i. 12 gange 12 gange serverlock. For sent. Prøv lige at sætte den her. Den gider jeg ikke have den. Jeg tror ikke, jeg har en index, men fuck det. Hvis vi skulle indekse alle tingene, så gad det altså 100 år. Mindst. Måske 3000. 5. Det er faktisk sygt nok, at Sahura er blevet til en secret. 1,5. Damn.
Man kan bare huske den der gang, hvor man var glad for, at man fik en tung server der i starten. Fordi man synes, den gav meget. Ej, jeg mødte altså snart Roblox, så jeg bliver ved med at kunne høre tung. Det er ikke som om, der sker så meget inde i det her app med det bygge. Nej, der kan jo ske noget. Og jeg håber engang, at Sammy han What? Der er noget, der hedder en app mellem maskinen. Jeg håber engang, at hvad der var, han spawner i... Der kom det en Rainbow Cocofanto Elefanto. Der er derinde der, er hvis man bliver købe den. Nej, det er sgu ikke noget dårligt. Den giver 175.000. Intet. Men det skal også lige siges, at vi har en Discord. Den ligger vi selvfølgelig nede i beskrivelsen, så man kan join. Der kommer til at være giveaways. For eksempel herinde fra Cedar Brainwash, her ligger vi måske en giveaway på en secret. Lost Planetius. No my hotspot. No my hotspot, ditos. Ej, jeg missede jumpet. Hvorfor er det Lost Spaghettis? Spaghetti toiletti. Nuclear. Fuck, det er jo bare ikke sådan, det er værd at lave den. Du slår mig ikke. Jeg er nødt til at finde, hvor en bor, mand. Hvad sker der, Sander? Ja, jeg var lige ved at sige en god ting, men så var der en, der kom og slog mig. Har de også spændt? 2 styks, 3 styks. Du skal lige have den her secret lucky block. Jeg ved, jeg har lige fået 1,2 millioner i streg. 2 gange i streg. Og så er 300.000. Nå, jeg lukker lidt hurtigt min hund ud. Ja. Jeg tror ikke det før, det var dumt. Valdu, kom tilbage! Hallo, Valdu? Valdu. SV. Jeg har triple lane og 12 gange lok. Ved du, hvad det betyder? Nej, hvad betyder det? Ekstra gode ting. Der er en med sindssygt mange lucky blocks. Crazy admin lucky block. Lost lucky blocks. Ej, helvede. Ej, og for at strætte de der tung, så hurs. Tung. Ej. Hvad sker der? Jeg hader virkelig. Det var Crabwave der. Ej, det kom tilbage. Det skulle det hele tiden være der. Har det? Han har aldrig slettet, der var bare et admin, hvis man ikke brugte det. Nå, var det ikke fordi, folk de havde klaget over en skærm, den blev helt sort? Det ved jeg ikke. Don't care. Jeg håber fandme bare ikke en ski. Det er ikke så, men har du adgang til Felix' privattur? Nej. Altså, inden det var i kom, så fandt jeg en server, altså inden jeg stoppede med Ørtel, så fandt jeg en server med en 6-7 i. Men jeg var lige i journal, og så forsvandt. Ej, godt. Jeg troede, det var en greb, også, ikke? Men det var bare den der på juletræet. Ej. Hvorfor er det Admin Bus slet ikke er lige så fedt, som det var engang? Dengang, hvor han startede med at lave Admin Bus, der var det helt sindssygt. Ja, der var der kun gode ting, jo. Mm. Og der kunne man faktisk også godt bruge, der ville være en spawner hans base. Ja. Nu kan man kun bruge det, hvis man for eksempel... hvis man nu har sådan en fuse-maskine, hedder det. Ja. Men Santas fuse... Venlig, jeg prøver lige at smide mine ting herover, de dårlige af dem. Jamen, det er hvis jeg nu prøver bare at smide dem. Nå. Der
Han er troede, en der stod rainbow den var der. Sahur. Hvad? Han har en rainbow Sahur. What? Det giver 15 millisekunder. Jeg stjæler den. Der var så ekstremt mange bibøses. Jeg gider ikke betale Robux, det er ikke det var. Jeg gider heller ikke vinde, det er heller ikke det var. Nej. Kan du ikke lige spørge en strawberry elephant eller et eller andet, eller en miaule? Ja. Eller en drage? Det skulle være dejligt. Kom nu, et eller andet godt her. Den her server ikke godt. Jeg kan mærke det. Jeg kan mærke, hvor laggy den er. Nu er jeg bevæge mig. Jeg sidder fast under jorden igen. Er det ikke den 1. december i morgen? Jeg ved det ikke. Nej, det er først jordmån. Cavallo virtuoso. Calfa di ferro. Der kom lige en, der bare kan se sur med mig. La vacca Saturno Saturnita. Ja, det gjorde der så. Der er nogen, der bare så... Der er virkelig nogen af den her server, der gerne gider, at der bare kan... Jeg tager den først, når han kommer helt ind. Det kan være, den bliver god. Det kan være, det er den, vi laver giveaway på i næste uge. Og en 5 også blive ro. Det er det, Ja, allerede 3 mil. 10 mil, så kan ja. du godt lave giveaway nok. Ellers så kan det bare være sådan en lille giveaway, vi bare starter med. Ellers kan det være noget, jeg stjæler. Jeg har hovedet for at stjåle noget. Jeg troede det. Den laggede lige. Jeg troede jeg ikke fik den, mand. Der er en guld Sahur her. Jeg stjæler den. Shahur, shaffer, Og husk, hver gang jeg stjæler noget, så går jeg ind på privathjemmet, og så tager du den. Ja. Han vil spawne mere. Ja, så lad den gå hele vejen igennem, jo. Så kan det være, den får alt muligt godt, jo. Please snap us. På samme side. Nej, pis, det var der ikke. Han har spawnet den nu. Ja, bare lad den gå helt igennem. Please ind for bubblegum. Yes, den får bubblegum. Så er det trigger. Tror jeg. Nej. Nej, det gør den ikke. What the fuck? Så er det bare trigget. Hvorfor? Ved jeg ikke. Tim cheese. Tung sahur. Sahur. Tung sahur. Tung sahur. Se, der er en space. Tung sahur. Tung sahur. Du skulle ikke være heldig, at den fik noget. Ej, jeg håbede lige, de havde fjernet det. Fjernet hvad? Eller fishing event. Det er sådan, de gad at fjerne. Nå, nu har vi da 2 Sahur. Det har vi, ja. Er det snap? Det er det. Der er en diamond Sahur og en almindelig Sahur. Og nu skal Raja og giver 10 mil. Jeg er i gang med at fiske her. Hvis ikke ved, så valgte jeg ikke at være professionel fisker, men det vidste I jo ikke, om det er den første video. Jeg fik en bananina dolfina. Jeg bliver ramt af sådan en laser. Ja, den er så irriterende. Især hvis man lige har stjålet noget, man så løber rundt med det. Ja. Så er man sådan, oh my god, jeg får den. Det er fandme træs, jeg hoster. Ja, det jeg tror måske, du får kølet. Tror jeg også. Ja. Tralalita tralala. Okay, en base. Vel, jeg har lige fundet en base, hvis du det. What? Ja, men jeg lægger hvad film ikke dele, for det kom kilde af min grafikker på. Det blev fuld lidt noget. Jeg fik den der. Ja, men det er dramatisk. Der er kommet den anden. Gærm. Der kom en
skærm? Guerrero digitale. En secret. Guerrero digitale. Guerrero digitale. Ja, den er really Og kalenderen. Hvad? Det er jo ikke det værd at lave nogle spaghettis. Nej, det er ikke det værd at lave Man nogen skal af give dem. den sjældneste, en af de sjældneste secrets, der er i spillet for det. Det er 2 af de seneste ting, man skal bruge for Man den. kan lige sige, den kan ramme mig dung dung. Ups. 2 lucky blocks. Nu glemte jeg at lade med en af dem. Lucky block. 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 Los lucky blocks. Lucky block. Los lucky block. Lucky block. Los lucky block. Lucky block. Los lucky block. Lucky block. Los lucky blocks. Los lucky blocks. Lucky block. Lucky Du må løse kombinationen. Sander, se. Jeg har lucky blocks. Er det godt åben? Skal jeg lige join og se dig åbne dem? Altså, jeg er allerede gået i gang. Jamen, bare lige, du kan godt lige vente lidt. Jeg har allerede åbnet 3 af dem. Vi kan lige have vores videre til at se nogen. Ja, ellers bruger den ikke Ja. så 20. Ej, ikke helt 20, men overtag-chippet er fyldt. Ja, klar. Og jeg står lige ovenpå og åbner en. Den var dårlig også. Og helt ovenpå, ja. Ja, sådan når jeg kommer ned. Men i Okay, starten jeg af åbner de bare, eller? dårlige Nej, jeg lag, åbner bare, eller? de blev væk. Og klar. Så må jeg håbe, vi får et eller andet. Giv en 6-7. Jeg skal nok lige gå ned og hente den der. Vi får bare intet godt. Hvad var det overhovedet? Det var Så kan spawnet et eller andet. Gjorde vi? Ej, Gangster Futera. snart. Nu fik jeg den. Giftini spiller billig. Hvorfor du ved, når der er ikke rigtig noget, du kan få? Det kommer jeg nok bare til at gøre bare for sjovt. Lucky blocks. Lucky block. Det er lige mig at åbne nogen. Lucky block. Lucky block. Okay. Jeg vil nok åbne dem. Bagefter går du så ind og stjæler igen, eller hvad? Lucky block. Lucky block. Du kan Hvad tænker du der? det er bare mit held, ikke? Og det er så godt. Lucky block. Lucky block. Lucky block. Lucky block. Men tror du, den er fikset privat server, den er sådan privat? Ja, det er den. Los lucky blocks. Du kan nok godt, Jimmy, ja. Skal du ikke bare blive med på privatserver? Lucky block. Jo, det var fucking smart, men der var bare ikke nogen. Han snapper, det var sgu god timing. Los lucky blocks. Los lucky Og nu blocks. lader jeg lige Lucky Blocks til gå. Og der kommer en kokain på Coco Fanta eller Fanta først. Og jeg er fuld underetage med Lucky Blocks. Coco Fanto Elefante. Los Tralaleritos. Er der 3 veje ved dig? Hvad? Er der 3 veje ved dig? Ja, Det er der sgu ikke meget. det er sådan de også på inden. Åh. Jeg ved ikke, intet godt ud af den Lucky Blocks. Jamen det er sådan, ved man ikke, at han er sindssygt ligeglad, hvis folk lige sender det til ham. Sender hvad? Ja,
Ja, det der... Hvor man skriver ja eller nej, eller hvad? Nej, hvordan sådan... Han skrev jo, der oppe i toppen sådan, hvis der er nogen, der får det, så send lige et billede til mig af det. Mm. Det er nok ligeglad med. Du siger det nok bare lige fordi... Nej, jeg kan nok stjæle igen. Jo. Den der Kistines ballerine, vi fik, den er lige meget god. Ja, det kan godt være, det er dem, vi Der skal... er en Beto Active, der giver 999. What? Og vi giver vores ikke sådan 3 min. Jeg kan lige finde ud af det. 3,9. Det er jo meget i forhold til en almindelig Beto Active. Giver 999, eller hvad fanden det var. Okay, så selvfølgelig har jeg aldrig fundet tøj i min base. Giraffa celestre. Jeg er simpelthen på noget godt der. Extinct tralalero. Triller strut. Ja, en almindelig en giver 999,9. Trulimero trulicina. 900 sekunder. Okay. Millioner. 999 millioner. Der var en ret åben base med mand. en tung sahur i. Tung sahur. Face. Cheap. Jeg lavede også jumbo, så han er sådan rimelig cool. Er det ham, der løber rundt dernede? Ja, det tror jeg. Jeg fik den. Og jeg joiner lige dig, så tager du den vel. Jeg kan ikke Det kan jeg godt. Kan du lige gå ind på min private server igen? For helvede, gamle. Jeg kan sgu ikke join Felix. Han gjorde sådan, du ikke kan join ham. Han er bange for, at jeg stjæler for ham. Guerrero Der spawnede en god, eller en af de der plader her igen. Hvis vi får 4 dem, så kan vi lave det visual. Jeg har 2 en Sevilla. Og han snapper. Snæver han. Du er radioaktiv nu. Jeg tænker egentlig også bare, at jeg bare vender tilbage indtil jeg finder en god nok server. Ja, Skal vi gøre det? tænker jeg også, ja. Vi ses indtil jeg finder tilbage til en god nok server. Høj. Eller hvis vel han er heldig nok at få en stor baby elephant selvfølgelig. Nå, vi ses. Og jeg er lige vendt tilbage her igen, fordi jeg har lige joinet en eller anden, jeg har addet på Roblox privatserver, hvor det ikke er ham der er inde på. Så en af hans venner har sådan en Lus Mobilis, jeg lige prøver at stjæle en gang. Så ja, det bliver hyggeligt at vide, om det jeg kan få lov. Det er også en 2000 uger alt muligt, men det er jeg ved sgu hellere end Lus Mobilis. Ja, vi skal have det bedste af det bedste. Selvom vi har lavet 3, men en mere er ikke dårlig. Nej, det er den ikke. Jo flere nu bedre, er det ikke det, man siger? Det tror jeg. Jeg ved det ikke. Jeg tror måske, han har slettet hans tung sahur, men jeg har ikke set det endnu. Og jeg er klar. Er der 5 sekunder? Los mobilis. Los mobilis. Fy for den leder.
Jeg kan godt se, hvad du mener. Det er lidt irriterende at høre på. Mm. Han snapper. Ja, nu lukker jeg bare. Lidt af en flipper i. Men ham der, han har sådan 5 greb, så du det? Men jeg gider ikke vente. Nå, 21 sekunder. Nå, nu prøver jeg bare lige lidt at gå ind på public service på nær. Jeg fandt også en 21,2 millioner i sekundet Lus Mobili. Nej, ikke Lus Mobili. Hot hotspot. Ja, på et hotspot. Og du har lige efter jeg stoppet med at optage. Jeg stoppede med at optage, så den næste server, så var der den inde på. Men jeg gad ikke til at kæmpe efter den, fordi der var allerede 3 personer, der gik efter at få den. Så var der så ejeren. Den du har der ikke. Nå, ikke. Jeg gider ikke at høre noget af Roblox mere nu. Så, ej, det var rart. Nej. Nej. Nå, jeg starter sgu med at optage igen, når jeg finder noget spændende. Ja, vi ses. Ja, gutter, jeg har lige fundet en Rainbow Six Siege, så den prøver jeg sgu lige at stjæle. Og jeg har lige åbnet en 3 eller en 42 millioner i en Lucky Block. Ja. Det går godt den nu. er tøvet, de går. Der kommer lige Lucky Blocks. $105 millioner i sekunder 6-7. No. $105 millioner i sekunder. Gutter, jeg skal stjæle den her. Min base er lige derovre. Fuck. Jeg har ikke mere plads. Nej, livet. Ja, gutter, det er derfor, man nogle gange bare skal stjæle. Los Lucky Blocks. Los Lucky Blocks. Det er nummer 267, jeg mistet. Ej, Det er nok godt. jeg er så irriteret. Rainbow Six Siege, og jeg mister den. Og vel, nu får du lige en lus på Ritus, eller hvad den hedder. Jeg har nærmest ikke mere plads. Og så sælger du, og jeg skulle lige sige, så sælger du. Jeg fik lidt mere secret. Nice. Hvad er det? Men den er ikke god nok. Nå, Det var ikke- Black Hole Gold. Ja, det var det. Der var en fra den der hotspot. Eller ikke, hotspot. Hotspot. Eller nej, den der combination der. Løshotspot. Nogle løskombinationer. Ja. Du ved godt, ham er Daniel der. Primero Trulicina. Hvad er det med ham? Ja, han har en, der giver 66 millioner. De sekunder af dem. Ja, okay. Hvad var det, jeg skulle komme hen? Ja, jeg kan sagt, du skulle komme hen nu. Sagde du ikke, jeg skulle hente det? Nå. Ja. Så er det sgu meget, der Ja, forkert. kommer hen, den kommer hen. Ej, Og admin abuse stopper snart. Ja, det ved man bare. Han har ikke engang fundet en secret Lucky Block endnu. Nå, Sander, tror du også, vi skal til at runde den her video af, så den ikke bliver alt for lang? Jo, det skal vi nok. Så vil vi sige tak, fordi I har set med i den her video, og I skal glæde jer, fordi vi kommer til at lægge mange videoer op nu, når vi er en ny kanal her. Så vi tak kommer fordi I også til så med i at den lægge her video. Minecraft-videoer Hej. op og nogle forskellige spil ind på Steam og alt muligt. Ja, det kommer til at blive sindssygt fedt. Ja, Men det jeg kan vil I jo bare se sige mere om, tak. hvis I joiner vores Discord. Ja, vi vil bare sige tak for at se med. Link i beskrivelsen. Ja, til vores Discord og alt det der. Nå. Vi ses til næste video, hvor jeg ved ikke, hvornår den kommer ud, men ja, vi ses der til. Så
Ja, vi fedt. ses.